For minutter siden, der kunne du høre om Facebook-gruppen Nu stopper lastbilen, hvor flere tusind chauffører fra hele landet diskuterer de nye bødetakster, som rammer lastbilchaufførerne efter nytår. De betyder nemlig, at man som chauffør kan få bøder på mellem 5 og 15.000 kroner, hvis man eksempelvis mangler lys i den ene baglygte. Det er mange chauffører stærkt utilfredse med, og derfor er mange vognmænd og lastbilchauffører også klar til at blokere for julehandlen. Vi simpelthen at parkere lastbilen og dermed forhindre transporten af varer. Thomas Vinding, lastbilchauffør fra Vestjylland og talsmand for gruppen Nu stopper lastbilen. Hvorfor skal det gå ud over helt almindelige danskere, at der er vedtaget en lov i Folketinget, som I er utilfredse med? Jamen det skal det jo faktisk heller ikke, fordi vi starter jo en dialog i det her og ønsker faktisk mest af alt en dialog. Blokade bliver det nok det sidste, vi kommer ud i, hvis det bliver aktuelt, men det skal gå, grunden til, at det skal gå ud over Danmark, altså herre og fru Danmark, kan man sige, det er jo fordi, at det er den eneste måde, vi får råbt op på. Fordi vi får ikke noget ud af at sidde og sige tingene, for der er ikke nogen, der vil høre på os. Lige så vel som man har andre brancher, som også laver en strejkeblokade, jamen, så er vi også nødt til at gøre det for at blive hørt, for der er ikke nogen, der vil høre det, vi har at sige, hvis ikke vi laver en blokade. Men det håber vi selvfølgelig i sidste ende, at dialogen, det er den, vi når længst med. Men hvorfor skal I blokere for julehandlen, når I jo bare kunne stille jer foran Christiansborg med skilte i hænderne, som alle andre gør? Jamen, det er heller ikke alle andre, der gør det. Der er mange, der gør det, men vi er nødt til at ramme nogle punkter, der gør, at folk de vil høre det. Fordi det her, det er jo ikke et spørgsmål om, at vi skal sidde og græde over, at vi får højere bøder. For selvfølgelig skal tingene være i orden. Det skal vi være 100% enige om, at tingene skal være i orden, sikkerheden skal være i orden. Men det er ikke rimeligt, at vi får så høje bøder. Så derfor er vi nødt til at gå ud og så råbe lidt højt og sige, nu er nok. Og det er det nu, fordi nu er vi ved at nå et sted, hvor at det er blevet for meget til, at vi kan leve af vores erhverv, som vi sætter en stor ære i. Men tror du, hånden på hjertet, at I vinder danskernes tillid ved at blokere for julehandlen, så at anden og flæskestegen og pebernødderne og den røde kål, den ikke kan komme hjem til juleaften? Nej, og ja. Jeg vil sige, jeg håber ved Gud, at dialogen kan gøre tingene, men om det når så langt, eller at regeringen de når at reagere på det her, inden at vi når så langt, det håber vi alle sammen, men vi er ude i, at vi er nødt til at sætte på et tidspunkt en dato for, hvornår der sker noget, hvis ikke der er sket noget, og det kan godt være julehandlen. Det siger jeg ikke, men det kan det godt være julehandlen, det går ud over. Mange chauffører og vognmænd har i jeres gruppe skrevet, at de er klar til at trække håndbremsen i december. Masser af vognmænd giver eksempel på, hvor mange af deres lastbiler, der kommer til at holde stille. Hvor langt er I så fra, at det rent faktisk bliver til virkelighed? Det vil jeg gerne sige, men det vil jeg faktisk ikke helt alligevel, fordi vi nærmer os noget mål, men jeg vil helst ikke sige, hvor langt vi er, fordi så lige pludselig så har vi nogle politikere, som et eller andet sted begynder at tænke over de ting. Og det skal helst komme lidt som et chok, men der kommer en dato på et tidspunkt, hvornår vi gør det. Så det vil sige, med andre ord, en blokade er bestemt ikke utænkeligt? Den er ikke utænkelig, nej, men det er noget af det sidste, der kommer til at ske. Thomas Vinding, lastbilchauffør fra Vestjylland og talsmand for Facebook-gruppen Nu stopper lastbilen. Tak fordi du var med. Selv tak. Vi har her til eftermiddag forsøgt at få en kommentar fra transportminister Benny Engelbrecht fra Socialdemokratiet, men det har endnu ikke været muligt. Har du kommentarer til det, du hører i radioen, så send en sms til 1212. Start med SJ, lav et mellemrum og skriv så din besked. Det koster en krone plus eventuelt takst.